Goddag. Goddag. Mig og Rasmus har startet en kanal sammen. Ja. Hvor vi begge to kommer med forskellige videoer. Det er ikke altid, vi er sammen. Nej. Men vi starter med en giveaway, ikke? Jo, det gør vi faktisk. Og det er ikke nogen speciel ting. Det er sådan en her, man kan få designet. Og jeg har et program, hvor jeg går ind og skriver navnet og får ham frem og gør alt muligt stas og får lagt dem ind i nogle andre programmer, får lagt tekst, baggrund, alt. Den får I som giveaway, og vinderen bliver trukken. Hvornår skal den blive trukken? Ved 5 subs. Ja, 5 subs. 5 subs bliver den her lavet. Så en lille bitte giveaway. Ja, ikke noget. Nej, der kommer på et tidspunkt nogle større ting, men lige nu ikke rigtig noget. Det kan være på et tidspunkt, jeg giver min CSS-account væk, fordi den kan ikke spille særlig mange af banerne, fordi at jeg er bandt. Ja, det skal du så ikke sidde og fortælle, vel? Jo, fordi de ved jo godt, jeg er bandt, ikke? Men det var en anden episode, men vi kommer med nogle vlogs her i dag. Ja, Under Minecraft. ja. Og ja, det vil være sådan en her, og man kan selv bestemme. Vi kommer til at snakke med dem over Skype, og I bestemmer, hvordan personen skal spille, eller stå, hedder det. Ja. Og jeg synes også, vi lige skal have en anden giveaway. Okay, det ved jeg ikke noget om. Nej, det ved han nemlig ikke noget om. Det var noget, jeg lige kom i tanke om. Og det er inspireret af Jan the Penguin, og det er spil med subs. Hvor det er, at vinderen spiller med os, og så spiller vi sammen og laver en video med det. Nej, ja. Ja. Men kraven er, at det er hans server, og det ikke er en Hamachi. Fordi at vi gider ikke have Hamachi, det er noget. Ja. Og de to bliver taget, når vi har 5 subs. Begge videoerne bliver lavet på 5 subs, og vi kommer til at bruge random.org. Og Hvor du tilfældigvis bare uden at være i. ja. Og den kører bare. Og ja. Og Vi- for at deltage i giveawayen skal du faktisk bare subscribe. Ja, I skal bare subscribe, selvom I må selv bestemme om I like. Men I skal så også komme og deltage. Ja, nede i kommentaren. Ja, nede i kommentaren skriver jeg deltager. Og det slutter ved 5 subs, så det er ikke nogen specielt For tid. I har deltaget 100%, så skal I sub, ellers ved vi ikke, hvem der har gjort det. Nej, ikke helt sådan på den rigtige måde, men vores eneste krav der er med subs. Jeg ved godt, det er lidt nederen, men ja, hvad så? Det er kun sub. I skal ikke like, I skal ikke gøre noget. Vi vil lave en Facebook-gruppe. Ja, Det gør vi nok snart, og så kommer der en video med det også. Fordi vi er alene hjemme jo. Men i hvert fald, giveaway, Ja. når vi har 5 subs. 2 ting. Vi ses.